Det er Dennis, vi har her. Ikke for jeres. Dennis har, han sidder i en rød kasse. Han skal ned her helt op fra. Måske der er sådan flækker dernede, som du kan se. Men vi håber på det bedste for ham. Men ja, Kasper skubber. Kom bare. Gjorde det nas? Nej. Så prøver vi en gang til med... Kør ned der. Der kommer Lasse, og han kan hjælpe med at skubbe Dennis ned. Det bliver sjovt. Kom bare nu! Der ligger han jo. Og hvad kalder du det, Dennis? Det gør nas. Så du Dennis?